Hej, det er Jesper fra jesperbergsen.com. Jeg håber, du har det godt. Sikke et dejligt vintervejr, vi har her i dag. Prøv at se en smuk udsigt. Altså ikke mig, men på den anden side. Er det ikke dejligt? Det er bidende koldt, men det er så smukt. Se, jeg har tænkt over en ting, som jeg lægger mærke til. Jeg gjorde i hvert fald rigtig meget selv før i tiden, og også der er rigtig mange mennesker, der gør, fordi jeg tror helt klart på, at det der med, at i vores liv, der er der en ting, der er ultimativt noget af det vigtigste. Det er vores evne til at træffe gode beslutninger. Og jeg er helt sikker på, at du sidder i hvert fald i dit liv øjeblikket og skal træffe en god beslutning, eller skal træffe nogle beslutninger, eller også så har du måske et job, hvor du skal træffe beslutninger hele tiden. Og prøv at tænke på, hvor meget det egentlig kan påvirke vores skæbne at træffe en god beslutning, eller træffe den rigtige beslutning. Prøv at tænke på der, hvor du er i dag. Der, hvor du er i dag, og det, du gør i dag, eller den, du er sammen med i dag, eller det, du laver i dag, er jo faktisk produktet af en beslutning, du har truffet engang. Så det der med at træffe beslutninger, det kan være en vigtig ting at lære. Og der er rigtig mange mennesker, der spørger mig sådan, hvordan træffer man en god beslutning? Og jeg har faktisk ikke noget svar på det. Men jeg ved bare, at de fleste mennesker altid gerne vil træffe en rigtig god beslutning. Og nogle gange, man skal træffe en rigtig god beslutning, så kan det være et problem, fordi så... Du ved, så tænker man, åh nej, hvad nu hvis det er den forkerte beslutning, man træffer? Og så træffer man faktisk beslutningen om ikke at træffe en beslutning. Så man går rundt sådan lidt, du ved, med det ben i den ene lejr, og det andet ben i den anden lejr osv. Så træf en god beslutning er altid en udfordring. Jeg vil sige til dig, at det der er vigtigt at tænke på, det er jo, at desværre så er vores hjerne, eller heldigvis kan det også være nogle gange, er vores hjerne sådan, at vi tænker meget i worst case. Det er sådan et overlevelsesinstinkt, at vi tænker, hvad nu hvis, og hvad hvis jeg gør sådan, hvad kan der så være konsekvensen af det osv. Men vi skal tænke rigtig meget over, at hjernen kan altså også godt nogle gange spille os et pus og gøre tingene svære for os. Du kan se, hvor meget man bekymrer sig, og vi tænker, hvad nu hvis, og worst case, og så videre, så videre, så videre. Så hver gang du skal træffe en beslutning, så skal du tænke over, hvis jeg træffer den her beslutning nu, hvad kan så være konsekvensen ved at træffe beslutningen? Men der er en anden ting, der er lige så vigtig, det er, hvad kan være værdien af at træffe beslutningen? Fordi rigtig mange mennesker, de træffer ikke nogen beslutninger, de træffer ikke særlig gode beslutninger, fordi de tænker rigtig meget over, hvad er konsekvensen ved at træffe beslutningen. Det kan være, at man er i et parforhold, man ikke er glad for, så tænker man, åh nej, hvad nu hvis jeg kommer ud af det her parforhold, og jeg så ikke møder nogen bagefter, eller hvad hvis jeg starter op selvstændig, og det går dårligt, eller hvad det skal være ting og sager, man skal træffe beslutninger om. Så i stedet for hele tiden kun at gå og tænke på, hvad konsekvensen er, hvad den negative konsekvens er, så også begynd at fokusere på, hvad værdien, hvad får du egentlig ud af at træffe den her beslutning? Fordi der er sikkert rigtig mange gode ting ved at træffe beslutningen, men tænker du kun på konsekvens, så bliver du altså ved med at være i det samme lort, som du har været i lang tid. Så bliver man ved med at være sammen med den, man er sammen med i parforhold, man ikke er glad for, eller man bliver ved med at være på sit arbejde, eller man har svært ved at tage telefonen og ringe til kunderne, eller udvikle sin forretning. Så begynd at tænke meget mere i, hvad værdien er at gøre noget, end kun konsekvensen, fordi det er altså bare superhammerende demotiverende kun at tænke i, hvad nu hvis, og hvad hvis det går galt osv. Og hvad det er, altså det livet er sgu for kort tid til kun at tænke konsekvenser. Så jeg kom det ud af. Vi ses.